Hej og velkommen til. Mit navn er Camilla, og jeg er student her hos Horten. I denne video skal vi snakke lidt om ugyldighedsgrundet fejlskrift. Ugyldighedsgrundet fejlskrift er relevant i de tilfælde, hvor der er en viljeserklæring, der har fået et andet indhold end tilsigtet. Det vil sige, at der er en uoverensstemmelse mellem løftegivers vilje og den erklæring, som han faktisk afgiver. Fejlskrift relaterer sig til forhold på aftaletidspunktet og kan derfor også kategoriseres som en tilblivelsesmangel. Fejlskrift har sin hjemmel i aftalelovens paragraf 32 stykke 1. Og det er vigtigt, at I husker på, at der er tale om en svag ugyldighedsgrund, og derfor kan fejlskrift alene gøres gældende over for en løftemodtager i ond tro. Hvis løftemodtager derimod er i god tro på det tidspunkt, hvor løftet kom til hans kundskab, der kan fejlskrift altså ikke gøres gældende. Hvis I ved mere om den her vurdering af god og ond tro, så har vi også lavet en video, der behandler netop det. Men som sagt, så handler fejlskrift om den situation, hvor der er en uoverensstemmelse mellem løftegivers vilje og den erklæring, som han faktisk får afgivet. Det vil sige, at hans viljeserklæring får et andet indhold end det, han havde til hensigt. Det er vigtigt at pointere, at fejlskrift er relevant både for mundtlige og skriftlige erklæringer. Men fejlskrift kunne fx være i den situation, hvor der var blevet afgivet et tilbud med en regnefejl. Der vil tilbuddet have fået et andet indhold end det, der var hensigten, hvis ikke at regnefejlen havde været der. Og det afgørende er her, om modtageren af tilbuddet med den her regnefejl var i god eller ond tro. Til jeres eksamen så er det afgørende, at I har en god argumentation. Men det er også vigtigt, at I bruger de informationer og oplysninger, som I får i jeres eksamensopgave. Men det kunne for eksempel være, at I fik at vide, at løftemodtageren, altså den, der modtog tilbuddet, blev meget begejstret for den her lave pris og skyndte sig at acceptere tilbuddet. Det er altså et moment, der taler for, at vedkommende er i ond tro. Men der kan altså også være momenter, der taler i den modsatte retning. Som sagt, så er det afgørende jeres argumentation. Så når I er til eksamen, så er det relevant at tale om fejlskrift i den situation, hvor der er en viljeserklæring, der har fået et andet indhold end det, der var tilsigtet. Hvis der er en viljeserklæring, hvor der er en uoverensstemmelse mellem hensigt og det, der faktisk bliver afgivet, så er det relevant at vurdere, om modtageren af den her erklæring har været i god eller ond tro, da det er en svag ugyldighedsgrund. Og allersidst, så er det selvfølgelig altid vigtigt, at I får konkluderet, sådan til at eksaminator kan se, hvad I er kommet frem til. Og med den gennemgang af ugyldighedsgrunden fejlskrift, så vil jeg ønske jer held og lykke til eksamen.